Na nézzük, Takács Zoltán és Sebők Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási gratuljára, és van még egy! De aztán itt mit tudom, egy gól! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! For anden gang skåret jo til 1-0. Jeg ser om Hoffmann hugger den nu. Han har gået til den rigtige side begge gange indtil nu. De spiller den kort til. De har stort overskud i aften. Brøndby, det er smart lavet det der, og så altså Morten Duncan, der får lov til at indøve finte. Men Hoffmann har selvfølgelig... Han gik så til den rigtige side. Ja. Hoffmann, men... nærmest en ydmygelse af Vejle spiller det her. Ja, det må man sige. Det er så på negativt, men jeg synes, det er fin underholdning. Det er selvfølgelig, fordi de har det også.